Du går bare i gang med dyret. Det værste er bare, at jeg ved, at der sidder millioner af seere lige nu. Ja. Følger med. Prøv at tænke på, sådan er det virkelig. Nu sidder vi to, som du kender. Kuksi, kaksi, kloksi. Kuksi, kaksi. Bestyrelsen, nej, det er også i ungdomsrådet. Også i ungdomsrådet har foreslået kommunen, at der skal være gratis transport til børn og unge i hele Viborg Kommune fra dags dato. I det danske samfund skal børn og unge have uddannelser, så de kan gavne samfundet og bibeholde den gode arbejdsstyrke, vi har i Danmark. Landsbyboerne, også kaldet Udkantsdanmark, tager hver dag bussen som transportmiddel til skole. De hæfter mellem 850 og 950 kroner per kvartal for bybussen. I mener ikke, at det er fair, da der er så mange studerende, som ikke har penge til at tage bus, og de omkostninger, der er ved at tage en uddannelse. Det kan medføre, at unge de vælger ikke at tage en gymnasial uddannelse, da der er for langt til uddannelsesstederne. I og med, at det koster så meget, kan være til fare for de unge danske beboere, da de ikke har råd til at tage en gymnasial uddannelse. Det baner Danmark i en rigtig dårlig retning i forhold til de andre konkurrencedygtige lande, som vi har at måle os med, som for eksempel Indien og Kina. Vi er bange for, at den vil ende som Italien eller Grækenland med en kæmpe gæld. Danmarks styrke skal fremover være det høje faglige niveau og vores innovative idéer. Derfor kræver det, at de studerende i Udkantsdanmark kan komme ind til uddannelsesstederne og få taget den uddannelse, som er altafgørende for Danmarks fremtid. Specielt udeboende studerende har svært ved at finansiere de mange busture. Den gennemsnitlige SU i Danmark ligger på omkring de 2200 kroner for hjemmeboende og 4700 for udeboende. Og statistikker viser, at det for de fleste, der fravælger en gymnasial uddannelse, er det grundet manglende finansielle midler. Og det er derfor, at også for Ungdomsrådet har besluttet at foreslå gratis transport for studerende. Gud bevarer Danmark. Og du glemte folk.